Hallo alle sammen og hjertelig velkommen tilbage til en ny video. I denne her video, der har min store søster Marie med. Hej hej! Og vi skal i dag lave en meget efterspurgt video, nemlig Hvad siger vi challenge. Så vi skal have gaffatape på. Jeg vil lige starte med at sige, hvis I hører nogle underlige lyde, så er det fordi min søsters søn, han er lige heromme og larmer lidt. Så det må I lige tage af. Sådan er det bare. Sådan er det, når man har børn. Så kommer de med sjove lyde. Vi skal lave Hvad siger vi challenge. Nu er det. Og i den anden Hvad siger vi challenge for hvad? 2-4 år siden eller et eller andet, jeg kan ikke huske, hvornår det var. Der havde vi Bella med. Du er så smuk. Du er så smuk. Ja, du er så smuk. Du er så smuk. Er I irriterende? Kan du sige hej? Som i dag er 4 år gammel. Og nu er det Lukas. Hej Lukas. Se der. Hej hej. Hej hej. Vi skal i dag lave Hvad siger vi challenge. Og med det, der skal vi jo snakke. Men hvad skal vi sige? Vi skal komme med nogle gode scorereplikker. Vi skal se, om vi kan gætte, hvad hinanden siger. Hvis du så dejlig og smuk op i et leksikon, så finder du ingen andre end Anne Arson. Drop dine planer og hold et YouTube-marathon. Du kigger nu på Anne Arson. Nej. Eller andet mere. Hej. Hvad hedder du? Jeg er en tyv. YouTube. Hej, jeg er en tyv. Hej, jeg er en tyv. Og jeg er tyv. Og lad mig høre. Og jeg er tyv. Og jeg er her. For at stille dit hjerte. For at stille dit hjerte. Hej Antju, jeg er her for at stille dit hjerte. Stå. Stop. Stå. Står. Står du ikke og fryser? Står du ikke og fryser? Jeg har kløet. Forklædt. Klædt. Hvad? Jeg har klædt dig om. Jeg har klædt dig om. Der er af. Med mine øjne. Så er det ikke at fryse, jeg har klædt dig af med mine øjne. Det er 10 minutter. Et eller andet med 10 minutter. Det er de sidste 10 minutter. Står det ikke at fryse, jeg har klædt dig af med mine øjne de sidste 10 minutter. Nå. Jeg er på Insta. Receptionist. Jeg har gæster. Du skal være min gæst. Jeg er her. Jeg er her. Har. Jeg har heste. Jeg har mistet min taske. Min boldbassin. Nå, bamse. Har jeg mistet min bamse? Må jeg sove hos dig? Har jeg mistet min bamse, må jeg sove hos dig? I nat. Hvad hvis man ikke sover med bamser? Altså, den er da mega dårlig. Er du en? Elbar. Enkel. Indendørs. Akupunktur. Arkitekt. Er du en indre? Kan du godt selv høre det? Må jeg slå dig? Det er så dig. I rummet. Blev alting slået op? Så smukt? Nej, det synes jeg ikke er så godt. Insta er det nye. Vidste du? Vidste du? Er det nye? Jeg har. Ja.
Vidste du? Nu. Var. Det. Nye. Burger. Vidste du, hvad det nye burger? På McDonald's? Vil jeg kalde dig? Gorgeous. Det var det, sagde jeg op. Jeg er med gorgeous. No. Jeg udtaler mig anderledes. Jeg har en accent. Okay. Med gorgeous. Nej. Er det ikke? Får du ikke? Mange bøder. Nogle bøder? Mange bøder. Mange bøder. Hele tiden. Hele tiden. For du? Du ser forbudt ud. Jeg ser så godt ud. Er det det? Ja. Hvad er det nu, du startede med? Får du ikke mange bøder hele tiden? For det burde være forbudt at se så godt ud. Så det du, Det var det. Altså, den er okay, vil jeg sige. Altså, jeg synes, den er fin, men den har man bare hørt så mange gange også. Så det er sådan, ja. Er der nogen, der er kommet hen til dig? Ja. Der er der ikke det? Nej. Nej. Jeg tror aldrig, jeg har fået en skudreplik der, faktisk. Hvad? Nej, det har jeg aldrig. Nå. Ej, det er sådan en, alle siger. Nå. Sørgelig nok alligevel. Det har jeg aldrig tænkt over. Er du model? Vil du med? På hotel? Er du model, vil du med på hotel? Den er sådan her, ikke? Men det er fordi, at man forbinder den med sangen, men altså den... Det er da også sådan en, man griner lidt af, Er du løver? Lækker? Er du lækker? Er du lækker? Lidt sød? Er jeg lækker? Nok nu? Eller skal du have en øl mere? Er jeg lækker nok nu, eller skal du have en øl mere? Den er god. Den er god. Man har. Man hører. Et digt. Et sex. Man hører, at sex går ind. Går ind. Slank. Sund. Slank. Vil du? Et halvt år. Vil du for et halvt år? Et halvt år. Slankekur. Vil du på et halvt år slankekur med mig? Man hører, at sex går ind slank. Vil du på et halvt år slankekur med mig? Den er faktisk meget sjov. Ja, den er god. Er du sjov? Hvorfor er du, vil du æde? Hvorfor vil du æde? Hvor har du været? Hele mit liv. Hvor har du været hele mit liv? Var det det? Ej, det synes jeg ikke godt. Vil du være gør? Vil du gøre have? Gøre have? Bage? Smage? Vil du smage mine? Min? Tissemand? Nej. Vil du smage min dun? Tænder. Svoger. Vil du smage min tunge? Tissemand tunge. Er det den? Vil du smage min tunge? Ej, den her. En sommerfugl. En løsfugl. En lille fugl. En løsfugl. Min læge siger, at du skal flygt. Jeg skal give spyt. At jeg skal bytte spyt. Du kan flygt. Du kan sex. Med død. Med død. Med død. Med død. Med hvad? Med død. Hvad? Med død. Hver dag. Kun to gange. Med kun to dødninger.
Gønne to gange med to gange dagligt. Gønne to gange dagligt. Gør det to gange dagligt. Gerne to gange. Gerne to gange dagligt. Mm-hmm. Min læsehjælp skal dyrke sex hver dag. Gerne to gange dagligt. Kan du mundbinde? Kan du mundbinde? Kan du hjælpe mig? Mm. Kan du hjælpe mig? Mm. Er det det? Mm. Ej, nej, den går ikke. Det siger man ikke. Ja, okay. Du, yeah. Jeg har grønt. Glemt. Mm. Telefonlåg. Mit telefonlåg. Jeg har glemt min telefon. Jeg har glemt mit telefonnummer. Må jeg få det? Ej, det er sådan en. Jeg vil ligesom. Nej. Har du brug? Har du... Kan du chili? Chili? Har du chili? Har du chili? Har du spist chili? Eller er du... Eller er det for rugt? Eller er du... Altid så hot. Mm. Har du spist chili, eller er du altid så hot? Den er okay. Ej, den er dårlig. Hvad? Må jeg rive det af? Kom nu. Det var alt, hvad jeg havde for jer i den her video. Tak til min dejlige søster Marie. Ej, for det brænder. Ej, nu kommer det. Som gad at være med i den her video. Og vinde og følge på Instagram. Ej. Og så håber jeg ellers, at I alle sammen har det pisse fedt amazing. Kan du sige hej? Ja, hej. Kan du sige farvel alle sammen? Hej. Hej.